unik mangfoldighed med ikke kun syrenes, men verdens kulturarv, der er ved at gå tabt. Og så se en befolkning, der ellers har været glad og havde et overskud, totalt i underskud nu, og det er triste skæbne. Anders, er det også det her billede, I oplever som nødhjælpsorganisation? Jeg vil sige, da jeg var derinde for en måneds tid siden i Damaskus, der oplevede jeg specielt 2 ting. Jeg oplevede ufattelig grusomhed, og så et heltemod, jeg ikke har set ret mange andre steder i verden. Grusomhed på den måde, krigen blev ført på. Vi var ude i omegnen af Damaskus, som allerede for en måned siden var fuld af kampe og bombninger, og oplevede, at vi lige var stået ud af vores biler for at gå ned i en af Røde Korsets klinikker. 1 minut efter vi var stået ud af den bil, var der en kvinde, der blev skudt igennem låret af en snigskytte, som lå op på et af tagene. En kvinde, som bare var ude for at handle. Grusomhed, som ikke giver nogen krigsmening, men som viser lidt om, hvor brutal den krig i Syrien er. Men så nede i den kælder, som var en af Røde Korsets 18 undergrundsklinikker, fandt jeg så 18 frivillige læger og sygeplejersker, som hjalp de mennesker, som var blevet såret i det her område. De levede nede i den kælder, fordi der var så mange vejblokeringer på vejen, at de ikke kunne komme ud. Hende, der ledede den klinik, hun var blevet såret 3 gange, men stod alligevel dernede og opererede og hjalp folk hver eneste dag. Så midt i al grusomheden findes der altså også medmenneskelighed og folk, der prøver at gøre en forskel under de mest brutale forhold. Men det må også være så meget for os til forfærdeligt for dig at opleve på så tæt hold. Hvad er det for nogle tanker, der sætter i gang, når man står der selv? Man bliver nødt til at tænke på, hvad kan man gøre? Altså, vi er i Røde Kors til stede for at gøre en forskel. Vi jagter brutaliteten, men vi prøver at gøre så meget som overhovedet muligt. Og det der først på vores liste over det, der kan gøres lige nu, er indsats for syge og sårede og sundheden. Der er 30 hospitaler, som er blevet ødelagt i Syrien. Der er desperat behov for flere klinikker, mere medicinsk hjælp, flere læger osv. Og vi prøver at gøre, hvad vi kan. Når du er i sådan en situation, så bliver du nødt til at skyde offrene væk og sige, hvad kan du gøre forskel? Fordi ellers så giver det ingen mening, ellers så bliver du fuldstændig ødelagt af at være til stede i sådan en brutal krig. Men selvom det er så forfærdeligt her, så møder nogle af de her flygtninge, der er inde på den tyrkiske side af grænsen, faktisk modstand fra den tyrkiske befolkning. Hvorfor er det sådan? Må jeg lige se, for dem det går allermest ud over, det er faktisk børnene. Altså 1,3 millioner børn er ramt af den her krise. Der er 3.000 børn, der er blevet slået ihjel her i går. Der var en mortergranat, der ramte en skole, hvor der er blevet omkring 25 børn. Men det går primært ud over børnene, og de, der har arbejdet med børnene, de har ikke oplevet noget lignende, altså internationale organisationer. Med hensyn til den tyrkiske side, altså tyrkerne byder flygtninge velkommen, hvis de vel at mærke er kvinder og børn. De vil simpelthen ikke have mændene, fordi de opfatter dem som nogen, der vil bringe konflikt med over til den tyrkiske del af grænsen. Og derfor har der været et par demonstrationer i Tyrkiet imod flygtninge. De siger okay til børn og kvinder, men ikke mænd. Og det er også derfor, der er nogen, der som ikke kan komme ind i Tyrkiet. Så opretter man flygtningelejre på den syriske side, og det er ikke under nogen ordnede forhold. Uanset hvad, så har FN i hvert fald besluttet sig nu at trække sig helt ud, trods at Røde Kors altså mistet 7 medarbejdere. Hvad er det for nogle forhold, som jeres folk arbejder under? Jamen, det er forsvarligt at hjælpe. Som sagt, 7 af vores kolleger er blevet slået ihjel, mens de hjalp. Ja. Vi har fået 8 ambulancer bombet. Vi har fået 17 af vores biler hijacket. Så det er vanskelige forhold, og nu har FN altså besluttet sig for at trække sig ud. Det er ikke noget alternativ for Røde Kors. Hvis vi trækker os ud, så er der stort set ikke nogen tilbage inde i Syrien, som kan hjælpe. Vi fik 300 nye frivillige i sidste måned, som til trods for, at det med deres eget liv som indsats, at det hjælper, er villige til at risikere det. Men der er også bange for, hvad man vil være igennem for at have lyst til det. Vi prøver at gøre, hvad vi kan. Røde Kors' udgangspunkt er, at vi skal have begge parter i en konflikt accept for at hjælpe. Det er rigtig svært i Syrien, fordi der er op mod 150 oprørsgrupper, som vi skal lave aftaler med for at gå ind i nogle bestemte områder for at hjælpe. Så det er kompliceret, og nogle gange mangler du en aftale med en gruppe, og så er det dem, der skyder på dig. Så det giver kolossale problemer, men for Røde Kors er der ingen alternativ andet end at forsøge at hjælpe for. Hvordan frygter du altså, at fremtiden den kommer til at se ud? Jeg kan ikke se for mig umiddelbart nogle løsninger. Det internationale samfund har ikke vist vilje til at hjælpe, og oprørerne har ikke styrke nok til at vælte regimet. Regimet har ikke styrke nok til at vinde over oprørerne. Og derfor, hvis der ikke sker noget udefra, så kommer vi til at opleve de der forfærdeligheder og brutalitet de kommende mange måneder, måske år. Anders, kort her til sidst. Hvad skal der ske i dine øjne, for at situationen kan blive bedre?
man kunne håbe på, at efterhånden som systemet bliver mere og mere presset, hvad det lader til, de er for øjeblikket, at der kan være større villighed til en forhandling. Altså, krig er jo ikke løsning på noget som helst. Man kan håbe på en forhandlingsløsning, men som Nasser siger, det ser ikke specielt godt ud lige nu. Det må være de sidste ord herfra. Vi følger uanset hvad.